Kvinder, mænd, piger og drenge i Helsingør-området som sådan. Som de fleste af jer naturligvis har noteret sig, så kører vi i aften et tema omkring transport. Men da det jo ikke er første gang, vi er her i Helsingør-området som sådan, så ved vi jo udmærket godt, at I sagtens kan håndtere op til flere issues ad gangen. Vi har et tema mere med, et tema som er love. Og nu kommer vi jo ikke bare her til Helsingør på sådan en lørdag i påsken med ganske almindelig lørdags påskelov. Nej, det her det er ægte love. True love, mine damer og herrer. Og det gør vi af en eneste grund. Vi kan lige så godt sige det som det er. Vi gør det, fordi vi ved, at I kan tage det.